spændende kamp om verdensmesterskabet i mellemvægt med høns. Det er Tom Bogs til højre, der går frem. Det er uhyre vigtigt, hvordan Tom Bogs kommer ind i kampen. Han skal angribe. Ikke lade Monzon i ro. Kamplederen er englænderen Harry Gibbs. Tom Bogs. Mere tungt, som Bogs langt mere bevægelige ring.
Han griber. Den bliver drøje, de kontrastater kommer fra Monzon. Monzon, det er svært. Men han skal ind på halvdistancen. Og han skal angribe. Det er hans chance. Han må ikke lade Monzon få ro på overblikket. Monzon overtager mere og mere initiativet nu. Der er et minut endnu.
Tom Bogs er i vanskeligheder, han har rystet. Og så er han i gulvet. Men op igen, og der skal tælles over stående. Tom Bogs kan ikke klare dette her. Tom Bogs søger ind, han skubber som Kula Monzon. Der er 25 sekunder igen af omgangen. Og så er Tom Bogs i gulvet. Der er 15 sekunder, han er oppe, han kan klare omgangen. Kampen er slut. Herre Gips har standset kampen. Monzon er fortsat verdensmester. Thank you.